Hej, jeg vil fortælle jer noget om, hvordan man bøjer adjektiver. Adjektiver, det er jo det, vi på dansk også kalder tillægsord, og dem kan vi kende på, at de beskriver for eksempel navnord, altså substantiver. Det kan være for eksempel gut eller schlecht, groß eller klein, blau eller süß, forskellige egenskaber ved tingene. Lad os først kigge på et par indledende eksempler. Hvis vi tager sætning 1 og 2, gestern war das Wetter sehr schlecht, og gestern hatten wir sehr schlechtes Wetter. Så kan vi se, at i den første sætning, der står der das foran Wetter, som markerer, at Wetter er intet køn. Hvis vi kigger på sætning 2, så står der ikke et das foran Wetter, men derimod et schlecht. Og schlecht har fået endelsen es. Mon ikke det lille es kunne markere det samme som das i sætning 1, nemlig at Wetter er intet køn. Det samme kan vi se nede i sætning 3 og 4. Bei gutem Wetter gehe ich gerne joggen, aber bei dem Wetter bin ich lieber zu Hause geblieben. Her kan vi se, at dem foran Wetter markerer, at Wetter er intet køn, og her står i dativ, fordi der står et lille bei foran, bei dem Wetter. Og fuldstændig parallelt ovenfor står der bei gutem Wetter, hvor em igen ligesom dem signalerer, at Wetter er intet køn, og det står i dativ på grund af bei, altså bei gutem Wetter, ligesom bei dem Wetter. Vi kan altså sige, at adjektiverne på dansk tillægsordene kan markere køn og kasus. Og det kan de i de tilfælde, hvor de ligesom der, de og das står foran et substantiv, her Wetter. Hvis adjektivet derimod ikke står foran et substantiv, sådan som det for eksempel er tilfældet her i sætning 1, gestern war das Wetter sehr schlecht, der står schlecht ubøjet, eller som i sætning 5, ich laufe immer sehr schlecht, wenn das Wetter schlecht ist. Hvis adjektivet ikke står foran et substantiv, så skal det altså ikke bøjes. Hvis vi sammenfatter det, så kan vi lige se på reglerne her. Så kan vi altså sige, hvis adjektivet står som omsavnsledes i grundled, altså på latin subjektsprædikat, for eksempel kvinden er klog, die Frau ist klug, eller manden er klog, der Mann ist klug, eller barnet er klogt, das Kind ist klug, eller eleverne er kloge, die Schüler sind klug, så gælder der altså på tysk, at adjektivet ikke bøjes. Det hedder klug hele vejen igennem, mens det på dansk viser, at vi har barnet, som er et t-ord, altså et intetkønsord. Barnet er klogt, eller eleverne står i flertal, de er kloge. Det er ganske enkelt på tysk, der skal det slet ikke bøjes. Det samme gælder, hvis vi bruger et adjektiv som adverbium, altså måden man gør noget på, du opfører dig klogt, eller det var klogt sagt, så bøjes adjektivet ikke på tysk, det gør det kun på dansk, og for den sags skyld også på engelsk. Det hedder altså bare, du verhältst dich klug, og das war klug gesagt. Kun i de tilfælde, hvor adjektivet står lige foran et substantiv, der bøjes det, og det gør det på den måde, at det viser, hvilket køn det efterfølgende substantiv er. Det hedder altså ein kluger Mann, hvor er ligesom der signalerer, at Mann er hankøn. Og eine kluge Frau, her viser et, at Frau er hunkøn, ligesom die, der også ender på e, eller ein kluges Kind, es-endelsen viser, at kind er intet køn, ligesom das vil gøre. Og i kluge Schüler viser at Schüler er flertal, ligesom die vil gøre. Man kan altså sige, at adjektivet signalerer køn, tal og kasus, lidt ligesom på dansk, i de tilfælde, hvor adjektivet står direkte foran et substantiv.
Man kan altså lidt populært sagt sige, at klug her i eksemplerne til sidst får lov til at lege vikar for et der, die eller das eller die, som ikke står der, og de signalerer altså det samme som der, die eller das i de her tilfælde ville have. Hvis vi opstiller et bøjningsskema for adjektivernes endelse, så ligner det til forveksling altså også bøjningen af der, die, das. Hvis vi siger der, den, des, dem, og die, der, das, des, dem, die, der og den, så kan vi se, at det altså bortset lige fra genitiv hankøn og genitiv intetkøn er fuldstændig det samme. Og de to undtagelser kan du sikkert få din tysklærer til at forklare. Men dem springer vi lige let og elegant over nu. Når vi skal til selv at sætte endelser på adjektiverne, så er det altså vigtigt, at vi ved, hvilket køn substantivet har, eller om det er flertal, og hvilken kasus det står i. Hvis vi kigger på eksemplerne her forneden. Sie haben rot, Äpfel og frisch, Salat und ökologisch, Gurken im Angebot, så skal vi altså have sat endelser på rot og frisch og økologisk, og det gør vi så ved at kigge på, at Äpfel, æbler, er flertal, og hvilket sætningsled er det i sætningen? Ja, ganske rigtigt, det er genstandsled, og derfor står det i akkusativ. Jeg kigger altså op i mit skema og siger, flertal, plural har vi herover, akkusativ har vi her, ligesom i die, der kunne også have stået die Äpfel, rote Äpfel, er på en måde vikar for die i die Äpfel. Frisch står foran salat, som er hankøn, og det er stadigvæk genstandsled. Genstandsled står i akkusativ, og det var hankøn, altså har vi fat i det her n, så vi skriver frischen Salat, jeg kan også lige skrive et e herhen, rote Äpfel, frischen Salat, und økologisk, kan vide hvilken endelse vi skal have på her. Gurken er også flertal, ligesom Äpfel var, og det er stadigvæk genstandsled, så jeg tager fat i det e, der står her, og skriver i. Altså, Sie haben rote Äpfel, frischen Salat und ökologische Gurken im Angebot. Den næste sætning. Jeg elsker god mad med fransk rødvin. Essen er genstandsled, og det er intetkøn. Vi skal altså have fat i intetkøn her, og igen akkusativ. Der står et s, det er jo ligesom das. Så siger jeg gutes Essen, og med fransk rødvin, mit styrer som bekendt dativ, og rotwein er hankøn. Så skal vi altså herop, dativ og maskulinum, der står et m, ligesom dem, så siger jeg mit französischem Rotwein. Ich liebe gutes Essen mit französischem Rotwein. Det går i strygende. Så kommer der et sjovt fænomen hernede. Nu har vi pludselig et kein stående foran Mensch. Kein Mensch würde sein Auto dort parken. Altså intet fornuftigt menneske ville parkere sin bil, sin nye dyre bil der. Jeg skal altså kigge på, hvilken endelse skal der på vernünftig. Mensch er hankøn, og det er grundled i sætningen, så det må være nominativ. Der står der et lille r. Kein vernünftiger Mensch. Og så har vi sein, neu og teuer Auto. Der skal vi have endelse på neu og teuer. Auto er, som der står, intetkøn, og det er genstandsled i sætningen, så vi skal have fat i akkusativ, og det er intetkøn, der står et a, et s, så neues, teures Auto. Det er altså endelserne, der skal på, som viser, hvilket køn, tal og kasus substantivet står i. Nu sagde jeg, at der var noget pudsigt med kein og sein, som står foran her. Viser de mon allerede, at Mensch er hankøn, og at Auto er intetkøn? Nej, for der er ikke nogen endelse på kein, og der er ikke nogen endelse på sein. Altså
kan vernünftig og neu og teuer sagtens få lov til at vikariere for det der eller det das, der kunne have stået foran Mensch og Auto. Det her princip med, at adjektiverne kan få lov til at vikariere for et der, die eller das, det gælder selvfølgelig kun i de tilfælde, hvor der ikke står et der, die eller das i forvejen. Man kan sige lidt mere præcist, at hvis køn, tal og kasus ikke er markeret andre steder, altså et der, die eller das, eller et einem, eller et meiner, eller hvad det nu kunne være, altså en artikel eller et possessiv pronomen, som har en endelse, der markerer køn, tal og kasus. Hvis der ikke står sådan et i forvejen, så kan adjektivet få lov til at vise køn, tal og kasus. Det er det, vi kalder den stærke bøjning. Der findes selvfølgelig også en svag bøjning. Og den svage bøjning, den bruger vi i de tilfælde, hvor køn, tal og kasus er markeret et andet sted. Det kan være den bestemte artikel, det er die das, eller det kan være dieser, eller jeder, eller jener, eller aller, eller solcher, eller welcher, som viser køn, tal og kasus. Det kan også være ein med en bøjningsendelse, eller kein, eller ejestedordene, altså possessivpronomenerne med endelse. Nogle eksempler hernede. Hvis jeg siger, at den bedste vin kommer fra Frankrig, der best Wein kommt aus Frankreich, så har jeg altså allerede et der, som viser, at Wein er hankøn, og det er nominativ. Så behøver best ikke at vikariere. Så nøjes jeg med en svag endelse. Og hvad er en svag endelse? Ja, det er dem, vi ser heroppe i skemaet, som er lutter, ender og nogle enkelte e'er heroppe i kasserollen, det man kalder kasserollebøjningen. Så e'er og ender opfatter vi altså som den svage bøjning. De siger ikke rigtig noget, og det skal de heller ikke, for der er der, som allerede viser, at Wein er hankøn og nominativ. Jeg nøjes altså med at indsætte det lille e, der bedste Wein kommt aus Frankreich. Og på samme måde, den tykke bog handler om de stakkels ofre for den 2. verdenskrig, så siger jeg das. Det viser allerede, at det er intet køn, og det er nominativ. Så nøjes jeg med at tage det lille svage e, der står heroppe, og sige, das dicke Buch handelt von den. Det viser allerede, at det er dativ flertal. Den armen, det er bare et lille n, der står der, og så et lille binde-e, så det kan udtales. Den armen op von des Zweiten Weltkriegs, des og s'et bagpå, viser tydeligt, at vi her har at gøre med genitiv hankøn. Det kunne også være intet køn, men genitiv hankøn. Og så nøjes vi med et lille en, des Zweiten Weltkriegs. Jeder, mon ikke det der er, det markerer, at det er hankøn, og det er nominativ. Jo, det gør der så. Det står foran Mensch, som er hankøn. Så nøjes vi med et lille svagt e. Jeder junge Mensch, altså det e, der står her. Jeder junge Mensch hat von diesem, denne, der er et em på, mon ikke det er dativ, og hankøn er intet køn, jo, film det er hankøn, der er markeret køn, tal og kasus, vi indsætter et lille svagt en, diesem neuen Film gehört. Jeder junge Mensch hat von diesem neuen Film gehört, altså et hvert ung menneske har hørt om denne nye film. Jeg modtog et vigtigt brev fra min bedste veninde. Ich erhielt einen. Jamen det kan jo ikke være andet end hankøn og akkusativ. Vi nøjes med et lille svagt en. Ich erhielt einen wichtigen Brief von meiner von dativ, ikke også? Og Freundin er hunkøn, det kan vi tydeligt se på meiner. Det fremgår her helt tydeligt dativ hunkøn. Så kan best ikke få lov til at vikariere for noget som helst. Vi nøjes med et lille svagt en. Altså, svag endelse, hvis der allerede er markeret køn, tal og kasus i form af bestemt artikel, der og das og den og des osv. Eller dieser, jeder, jener, aller, solcher, welcher, altså jeder her, dieser her, bøjet,